Goddag, jeg hedder Jonas. Jeg vil under denne første lektion af det virtuelle forløb i engelsk med fokus på handelsbreve lave en kort præsentation af, hvad jeg har lært under denne lektion. Og jeg vil gå ind i til at starte med under opbygningen af et handelsbrev. Og som vi ser øverst, så er der et brevhoved, som hvor der står alle de vigtigste sådan detaljer om afsenderen. Dette brevhoved her med alle detaljerne, det er på et papir. Hvis det er sendt på papir, så er det oppe i toppen, som det er i dette tilfælde, eller hvis det er på e-mail, så ses det gerne nede i bunden. Så som nummer 2, der kommer en reference og en dato. Det er reference til, hvad det er, at det handler om. Og datoen, den er afhængig af hvorhen det sendes til, om det er til England eller om det er til USA, så er det en bestemt rækkefølge med dag og måned. Og måned skrives altid fuldt ud. Og med stort. Og så kommer modtageradressen, som er altså den, der modtager dette handelsbrevs adresse. Og så kommer vi til den indledende hilsen, som jo er en lidt undervurderet, men stadig vigtig del af handelsbrevet, da det ligesom er første gang, man henvender sig til modtageren. Og det skrives afhængig af, hvor formelt det er, og hvor godt et forhold og kendskab man har til modtageren. Og så kommer overskriften på den brevtekst, man vil komme med. Og brevteksten, det er så selve indholdet, altså det vigtige indhold, kan man sige, vigtigste indhold i handelsbrevet. Og det kommer så dertil en afsluttende hilsen, som ligesom den indledende hilsen er afhængig af, hvor formelt og sådan det er med modtageren. Så ned under den afsluttende hilsen kommer der en afsender underskrift, hvor man ser, at navnet på afsenderen, den står over selve den funktion, man har i virksomheden. Og så helt ned, så kommer eventuelle bilag og kopier. Hvis vi går tilbage og kigger på selve brevteksten, så kan den deles op i 4 punkter, som vi ser herude til venstre, som er indledning, faktadel, konklusion og afslutning. Indledningen, det er sådan, hvor man beskriver, hvordan og hvorfor man skriver dette brev, og i hvilken anledning man er kommet til at skrive dette brev. Så kommer faktadelen, hvor man beskriver alle de vigtige elementer og detaljer omhandlende det her, man gerne vil have ud af handelsbrevet. Og så kommer der en konklusion, som beskriver, hvad det er, man gerne vil, og hvad man gerne vil sådan have modtageren til. Hvad man gerne vil have ud af det her. Og så en høflig afslutning til sidst, hvor man eventuelt kan skrive, at man ønsker at høre fra modtageren igen. Denne teksts indhold, altså brevtekstens indhold, ser man gerne leve op til modtagerens krav, så man ligesom imødekommer, hvordan at man gerne
så sig selv modtage sådan et brev, og så gerne have, at modtageren får den bedst mulige oplevelse. Og i sådan et brev, så ser man gerne, det er et almindeligt sprog, men selvfølgelig med høflighed og respekt over for modtageren. Og det er meget vigtigt, at det holdes kort, klart og præcist, så det bliver forståeligt, og det ikke bliver sådan unødvendige tekniske termer og beskrivelser. Bare hold det kort, præcist og lige til sagen.